brun. Og der var aldrig nogen, der sagde noget. 36! Ja. Det er alligevel stort på dig. Jamen, i bussen, der har jeg bare to i Jeg havde tænkt mig at bruge sådan en lille kasse med sådan en håndtag. Det er nemmere. Så bliver det ikke man folde sammen. Det kan man ikke med en kasse. Ja, ja. Kan du finde det derfra? Jeg vil have noget godt. Ja, det får du. Nej, men der må være noget kraft i med livet. De har så godt nok også kontravægt. Livet. Det er så større. Det er også en kilo over den her hver dag. Jeg har set, at der er trafik på tog, altså her på Torshov, og det var